Hej, velkommen til status på dag 13 her, søndag den 14. maj. Det har været en lang dag, men jeg nåede det også 33,25 km på 8 timer. Og grunden til, at jeg siger, at det har været en lang dag, det er, at det har været rigtig varmt. På den måde, at jeg har været disponeret for solen. Alle de veje, jeg har gået på, har stort set ikke været i skygge. Og jeg har haft sådan nogle rigtig lange, lige grusveje, men også noget asfalt, som jeg ikke har regnet med var asfalt. Fordi det er sådan, jeg er på vej på en transportrute op mod den her Yeonsu-by, hvor på nordfor jeg har nogle vandreruter. Og Yeonsu, der skal jeg have en vildag i. Men på vej derop, der følger jeg ligesom jernbanen. Og så er der nogle skovstier, der ligesom følger jernbanen. Og det går lige, men det er egentlig skøn natur. Men de her grusveje er lidt bredere med render ude i siden, så jeg har bare gået i solen hele dagen. Så når man bliver sådan ved at være bakket godt igennem, så bliver det træt på en anden måde. Men omvendt, jeg kommer fremad. Og på sådan nogle dage, så gælder det jo om at huske de små ting. Og med det mener jeg, når man bare kan kigge en kilometer eller halvanden ud af i en lang, lang grusvej, så er det jo, at detaljerne, der bliver fine. Gå og kig ned. Find ud af, hvad der er i dag. Jeg sagde, jeg så Sankt Hans-biler, de her mærkelige, sådan ligesom, det ligner nærmest sådan et panserdyr. Jeg så, hvordan var det, finstribet klov eller andet. Jeg kan ikke lige huske, hvad de hedder nu. Jeg fandt ud af, hvad var det, kendte jeg ikke. Der er små snegle, der er humlebier, der er sommerfuglene, som er overalt stadigvæk. Og på den måde begynder at lade mærke til barken eller grankoglerne og se, hvad jeg kan finde derude, som jeg ikke lige regner med, at jeg kan finde. Og så bliver det jo spændende stadigvæk. Og når det er sagt, så lyder det jo, som om det er røvsygt. Men hvis jeg kigger ind til siden, så står jeg sådan noget her. Og selvom jeg går på sådan en grusvej, så kommer jeg forbi de fineste små skovsøer. Og så har jeg også været ude på landet lidt et par gange, hvor jeg lige har kunne se de her mindre gårde, der ligger derude af. Så overordnet set igen en god dag. Lidt slidt af grund af solen, men jeg kom jo overraskende godt fremad. Så jeg regner med, at jeg har 2 dage til ind til den her Yeonsu, og så er det tid til en vild dag. Og jeg tror også, mit tøj trænger til at blive vasket efterhånden. Ellers er der ikke så meget i dag. Det går, som det skal. Lejren er slået op. Teen venter. Men hvad skal vi snakke om i dag? Jeg har fået et par spørgsmål, så vi kan lige så godt sige, hvad har du med at knive? Jeg har 2 knive med. Jeg har et helt normalt brugsværktøj. Altså en plastikkniv her, med et ildstål i, så man kan tænde eventuelt bål. Men altså, det er jo bare dobbelt. Og endda med hjerte på fra konen, og der er ikke et øje tørt. Det her, det er det, der hedder en Swedish fire knife, som jeg mener, de har Light of Sweden eller sådan noget. Det kan jeg se ned i linket. Jeg har allerede glemt, hvad det er. Det er bare sådan helt, du kan få dem fra mange mærker. Det er jo en morakniv, og en morakniv, det er jo en god Gunn-Holstein bruskniv, og den er bare simpel. Den er skarp længe, og jeg skal jo bare have noget, der er let, men er lidt større til eventuelt at skære mod igennem til lidt selvforsvar, til hvis jeg skal kløve noget brænden, kan jeg godt slå på den her med en kævel og hjælpe lidt. Så jeg kan godt lide at have en god kniv med, og så har jeg ildstålet med samtidig med. Og så har jeg jo altid et Big Nordic Nox Swedish, og hvad var den her, den hedder Swedish Swiss Card Classic. Og jeg er en sprogspasser, så du må se, hvad der er nede under. Det er mit visitkort, multitool, det har jeg altid i lommen på nær, når jeg flyver. Jeg tror, jeg har 10 af dem, så jeg ikke behøver at tænke på, om hvor de er. Det er sådan et lille dejligt multitool, hvor jeg har en kniv i, jeg har en saks i, jeg har en kuglepen i, jeg har en tandstik, jeg har en pincet, og så har jeg sådan en fil, der samtidig også er en skruetrækker. Ude i enden er der en ligekævet skruetrækker. Og så er der en nål, der er også god til vabler, hvis jeg ikke bruger min kanyle. Og det her tool, det elsker jeg bare, fordi det har det hele, og det er nemt at gå til, og det er nemt at bruge. Og så har jeg faktisk også et lille mini multitool, og det har jeg med til, at den grund, der er en tang, hvis man skal sy noget på en rygsæk, eller noget, der er rigtig, rigtig tungt, så er det godt at have en tang til ligesom at hjælpe nålen igennem. Så det er primært tangen, jeg har med i det. Så det er det, jeg har med, nu når der blev spurgt til decideret kniv, så er det dem her, og jeg har lagt link ned i teksten, så kan I se min tidligere beskrivelse af dem der, og jeg kan jo alligevel ikke udtale det. Så jeg håber, at det kunne bruges. Dag 13, den gik heldigvis meget bedre end dagens ry og rygte, når det nu er 13. Og ja, jeg vil bare krydse fingre, og så vil jeg gå ind, og så vil jeg nyde eftermiddagen i teltet. Vi ses i morgen.